Velkommen til Basnes. Tak skal du have, Preben. Vi er jo lige taget herned til dig for lige at se, at du er i gang med at skal svampsprøjte i rapsen. Og vi vil sådan lige godt have lidt, høre lidt, hvordan din strategi er. Men flot raps vil jeg starte med at sige. Ser fantastisk godt ud. Og mange i denne uge kommer til at sprøjte i raps. Vi står nogenlunde i der, hvor vi siger, 50% af blomsterne, de er jo ude nu her. Og vi skal til at svampsprøjte i hvert fald den vigtigste mod knoldbærsvamp, som er nu. Men lad mig høre en gang, Preben. Hvad tænker du, strategi ligger hos dig hernede på Basnes? Jamen, min strategi er jo den, at jeg jo... Jeg vil sige, sådan de senere år har vi jo kun kørt én sprøjtning. Så ikke forsøgende har vist, at der har været betaling for to svampsprøjtninger. Men i år, da vi har en rapspris på langt over 6 kroner, så mener jeg i hvert fald, det er i år, vi skal passe på den. Så den får i hvert fald, som min plan, to svampsprøjtninger. Og den første, den kører du så den kører faktisk vi nu. I dag? Den kører vi i dag. Ja. Prem, hvordan er det med din strategi, med, som du kører nu? Og også, jeg tænker også, vi har sådan en afgrøde, som er tæt nu. Hvad med vand og hastighed? Hvad lægger du på hernede, på, når du kører ud nu her? Jamen, vi kører med en hastighed på 8 km i timen. Og en vandmængde på 230 liter vand. Ja. Så. Og din strategi, når vi snakker svampesprøjtning nu her, den første? Jamen, der, vi kører med en blanding i dag på en halv liter Propulse og 0,2 Folicurexpert. Godt. Den ser bravende godt ud. Hastighed ned omkring de 8 km i timen. Ikke kører for stærkt. Din sprøjte, der er noget med, at du har 25 cm afstand. Ja, vi kører 25 cm dyseafstand, og vi med den ene dyse jo sprøjter lige ned, og den næste, der kører vi med vinklede dyser foran og bagud. Og sådan skiftes vi derhenad. Så gør, vi får, jeg mener, vi får en stor afsætning på afgrøden. Men det er det, som du siger, Claus. Vi har en udfordring at måske komme helt ned i bunden af planten. Så ja. Det er så den høje vandmængde, vi har fokus på. Ja. Vores anbefaling det er, at nu kører du 230. Jeg tror, det er en god vandmængde. Men omkring de der 250, vi ved, at nogen kører lidt højere op, men en god vandmængde, så vi får afsætning på den nedre del af stenen også. Hvis der skulle. Det er jo dernede fra knoldbærsvampen, den udvikler sig jo.